Det I hører her, det var Gardosaring med signalmars. Signalmarsen indleder enhver kongelige eskorte, som vi gennemfører med Hendes Majestæt Dronningen eller andre medlemmer af den kongelige familie. Historien bliver ført tilbage nu til 1614, så vi er verdens ældste husarregiment. Tættest på den kongelige stald. Det er den blå dolman, de har på overkroppen og på jakken. Så har de kæbi og svejs. Når vi rider eskorter fra Hendes Majestæt Dronningen, så bærer vi altid den røde husarpels på venstre skulder. Husarpelsen på venstre skulder, den beskytter også samtidig mod værn på sabelhug. Det ser en lille smule let ud, det her. Men både dem, der står på jorden, skal udvise en lille smule mod, når man bliver stående foran en 650 kilo hest, der kommer galopperende imod en. Og så tager imod en sal. Og rytterne er det samme jo gældende. Thank you.
for let at bare springe en og en. Så I kan også være tre.